Déjà vu, det her føles ganske nostalgisk, ikke? Find det rigtige spøgelstype i 6 Tanglewood Drive. Hvad er det, vi kører? Jeg skal bare gætte den 3 gange, ikke? Jo. Ja. Det er en, hvad hedder det, challenge-indstilling. Det er en bestemt niveau i sig selv. Alright. Jamen, lad os køre 6 gange... Nej. 3 gange Tanglewood. Hvis vi gætter rigtigt, vil jeg mærke. Det er der ingen garanti for. Det gør vi da. Det gør vi da. Ready? Jo. Let's go! Let's go! Så det fuldtog. Let's go! Nå, lad os se. Det er ikke så galt. Vi har ingen laser. Nej. Men altså, det tier 2, det meste er det ikke? Jo. Ingen laser. Spændende. Jeg har taget videokamera, EMF og temperatur. Linda Shawcross. Hvis jeg ting med, så går jeg jo bare rundt og ikke kan hjælpe dig, indtil du har fundet spøgelsesrummet. Man kan heller ikke løbe. Ingen sprint. Nice. Det er garanteret fra den indstilling, eller den version af spillet, inden der kom sprinten. Den er lige banket på en rode ovenpå. Og tændt fjernsynet. Skal der på det i stuen? Ingen UV her. Er der ikke koldt herude, eller hvad? Ikke nok til at ville sige det der. Slå den på ruden her igen. Prøv lige til at have EMF'eren på. Der er 10 grader. Hvad er der herovre nu? Where are you? Are you close? Where are you? How old are you? Are you here? Where are you? Are you friendly? Undskyld. Jeg tror ikke, det er her. Jeg tror ikke, det er inde i stuen. Hvad siger temperaturen? Der er masser af aktivitet lige nu. Er det master bedroom så? Altså, temperaturen er enormt svingende. Og jeg er 13 inde. 12. 13. 11. 14. Det er kælderen. Det er godt til dig. Vildt, vi ikke har hørt det her. 0,6. 0,4.
Det er nu koldt. 0,1. Det er nu frost for helvede. Så, frost. Freezing. Modtaget. Bliver du lige slukke lyset op? Ja. Bare tænd igen. Det fanger jeg ikke. Bare tænd lyset igen. Jeg er ude i lastbilen. Vent. Jeg har salt. Kæft, det er stress, som ikke kan rende stærk. Vi behøver vel ikke mere. Nej, vi har det, vi kan dernede. Jeg kan ikke ramme den fucking mus. Vi kan ikke se den, når jeg ikke op, så jeg har ikke- en laser. Mm. 100 på det, det er sidste bevis, man skal bruge, så vi kan bare krydse laser af. Jeg tror, det er en skygge. Ja, vi har kun frost. Åh! Det tror jeg ikke, det er. Det tror jeg sådan set heller ikke. Er det ikke en 5'er? Nej, det er en 4. En 4? Nej, det er sådan en skodkamera. Are you friendly? Where are you? How old are you? Where are you? Are you friendly? Where are you? How old are you? Hello? Please show your face. Hello? Hello? I got it. Hvis du siger noget, så kan jeg ikke høre dig. Jeg fik den. Third box. Så tror jeg, det er tvillingerne nu. Jeg synes også, jeg hørte banken på ruden heroppe, mens du snakkede til den eller.
gemmes dag. Vi er ret heldige, fordi de 3 vi har tilbage, dem kan vi finde på en hånd. Vi kan lytte os til. Hello blocket, mand. Er alt bare blokket, mand? Totalt blokker, mand. Ja, om vi kan sidde her. Ja. Bare helt crucifixes. Ja. Et træls uden sprint. Ja. Vi kunne gå ud og tjekke din sanity for at til en Moroi. Jeg stod sat mig længe i mørket, gjorde jeg ikke? Jo, det gjorde det nemlig. Sidst jeg var ude der var du også noget længere nede end mig. Så jeg tror ikke, det er nok til, du er blevet cursed. Men lad os bare tage den på en hånd. Og hvad skal man så lægge mærke til? Nu vores sanity er omkring 50 i snit. Så vil Moroin cirka være normal hastighed. Twin vil være lidt hurtigere eller lidt langsommere. Onryon vil være normal hastighed. Og vi vil ikke lave en on-reo-test? Vi skal have en... nej, fordi jeg tror, nu skal vi se, jeg tror, at sanity vil være så lav, at... Onryon, den hunter ved 60%, så hvis den hunter lige efter vi kommer ind... Er det ikke en mærkelig tier, det der? Jo. Den har givet skråt op finger, Morten. Fuck you guys, get in here. Den kan ikke nå os herude. Vi kan lige give den lidt tid i lyset her, så vores sanity ikke dropper. Hvis den hunter, så er det med al sandsynlighed en on-reo, fordi de andre, de kan ikke hunt ved under eller over 50. Okay. Tror du, vi er under 60 nu? Det ved jeg ikke. Med mindre der er en eller anden mærkelig indstilling på spøgelseshastigheden, så skal det da være twins. Så skal vi have en MF5. Skal vi se her... Phasmophobia... Deja vu. Jo. 75% go speed. Okay, så må vi jo ind og have en EMF'er. Eller simpelthen skrevet i bogen. Ja, enten det, eller så skal vi høre om den indre hastighed. Det kunne vi også, men...
lød også virkelig langsomt. Ja. Der er ikke skrevet. Spørgsmålet er så, om det stadig ikke er hernede. Der er stadig ånde i hvert fald. Ja, der er også minus 9. Så på, vi dækker ikke hele rummet her. Er en 5'er? Nej, en 2'er. Hold da kæft, den larmer. Skal vi tjekke vores sanity måske? Jeg er selvfølgelig droppet på grund af den hunt. Men det er godt nok meget, jeg er i forhold til dig. Ja, men du ville have været på 0 nu, hvis det havde været Morrowind, der havde kørt, der er jeg ret sikker på. Hvis det tager 10%, så er det 47. Det er sådan lige på grænsen. Jeg tror ikke, det er en Unreal. Det er hurtigt lige lave en test. Vi har 4 lys. Ja, du har taget 2, ikke? Jo. Ja, så... lad os tage... Ja, 80. Yes. Vi tager... Ja, vi smider de ting. 2 lys. Okay. Jeg kan ikke huske, hvor mange jeg har. Nå, jeg henter lige den her bagefter. Nej, hvad? Hvor mange lys har du taget? Yep. Nå! Sådan. Hvor vil du gøre det? Let's room. Så bare stille lyset på den anden side af crucifixet. Og så ikke have lighteren tændt. Og så når den har pustet 1 ud, så tænder vi 1, og så lader vi det være. Ja. Okay, jeg hørte overhovedet ikke efter. Hvad sagde du? Når den har pustet 1 ud, så... Tænder vi det igen, og så lader vi det være. Det var 1. Wow, den larmer. Morten! Scheisse, mand. Hamper. Hvor har vi det andet crucifix henne? Du står på det. Ah. Det er en 5'er. Pust en lys mere ud. Nu ved vi det. Hvad det er. Det er en twins. Det er twins. Ja, og der var nummer 3. Den EMF der, den skærer i øret. Ja. Vi klarede den.
Det er i garagen, at der er fuse. Er det ikke derude, der larmer fra? Der blev kastet noget. Der blev kastet et eller andet. Jamen, var det ikke ude ved dig? Ja, det kan godt være. Det var enten derude, eller så herinde i køkkenet. En 5'er. Nice. Kan du se det? Nu var den fuseboxen. Ja. Og den gider vi så ikke bruge mere, den der. Hold kæft. Jeg ved sgu ikke lige, hvad det var, den kastede. Nej. Jeg slukker lige lys. Du kan bare hente grej. Sagde du, det er for godt lavet? Ja, jeg står ved det. Det er simpelthen for realistisk. Den er ventet på mig, den skier, ikke? Ja, det kunne jeg både høre og se på min lommelygt. Jeg kunne køre det på min lommelygt, men jeg kunne se det. Er det i det lille rum her? Nej, der er ånde herude, ikke? Nej. 4, 5. Jo, der er ånde herude. Det er det her termometer, der er vildt upræcist. Det er lort. Det er lort, ja. Nå, men jeg synes ikke, jeg har set noget UV i hvert fald. Der er koldest her, og der er ånde her, Morten. Du tog den i døren her. Der er 4,8 herinde. Jamen, den varierer jo 3-4 stykker. Hello, motherfucker. Where are you? How old are you? Hvor er du? Foran dig. Ja, det ved jeg sgu da godt. Hvor gammel er du? Sig noget. Say something, I'm giving up on you. Åh! Satan, mand. Skal lige ud og se i lastbil, om der er derinde bruser. Kun EMF, ikke også? Jo. Oh my fucking god. Fucking Satan. No. Hold kæft, der er gang i den. Den er ventet igen lige snotten af mig her til sidst, da jeg gik ud af døren også. Vel, du var på nogen af 40. Den har lige gjort det oven i hovedet på mig igen.
Den har ikke ghostballet, vel? Nej. Jeg går nok lidt på en uni lige nu. Hvad har den? Den har laser og frost. Laser får jeg selvfølgelig ikke, men... Prøver du lige at modtage noget medicinalbehandling? Nu lyder du som Tina. En med... Nej, den kom der. Nu bare det langsomt. Ja, lad os da prøve det. Heavy Uni vibes. Oj. Jeg lige rykker crucifixet derind. Ja, super. Har du termometeret på dig? Nå. Ja, står og måler. Der er gang i den her, hva'? Ja, det er også derfor, jeg tror, det er en uni. Er de crazy-vis? Normalvis? Ja, de plejer at være ret aggressive med events, og så dræner de der også 20%, hvis du rører det event, i stedet for 10, som er normalen. 1, 6, 1, 9, er den nede på 2, 9, 6, 3, 9. Har noget at sige, at lommelygten begynder at blinke før? Nul 8. 3, 1. Ej, den svinger meget. 07. 1, 7. Kom så. Og den her, den også har 0,1 eller andet, og så tæller det som frost. Skal vi ikke bare satse på det? 09. 06. 02. 2. Skams. 1, 1. 05. 2, 0. 08. Der er gået et halvt minut nu siden crucifixet. Jeg troede, det blev håndtet der. Ja. Og dum nok, som man er, selvom der ligger et crucifix lige foran en. Men, minus 0,9, det er frost. Oni.
Den er heller ikke taget fuseboxen endnu, men det er i hvert fald ikke en shade. Det er helt sikkert. Jeg tror heller ikke, det er twins. Jeg tror, det er nogen. Ja, Oni. Welcome back. There's some jobs ready for you. Bingo. Fy! Nå, det er fordi, vi kunne gå ind og finde Ouija-boardet, og så prøve at se, om vi kunne få det som bevis. Mit spil hakker. Nu holdt det op. Det var, jeg skulle tage noget med. Basement. Var der et board? Ja, det er der hver gang på den her challenge, kan jeg se. Jeg tager den. Ja, hallo. Mm, 11.5. Fusebox. Hvor fanden går gemader du rundt henne? Åh. Jeg har fundet det derinde igen. Der. Ja. Where are you? Close. Ej. Perfekt. Skal vi Ouija-board? Spirit box. Du har tjekket orbstein, ikke? Jo, negativ. Der er ingen gemmested i det lortehus her. Niks. Ingen gemmesteder. Nå, vi prøver. Ja. Så det kan jo være en Diogen, men så kommer den lynhurtigt hen til os. Ja. Og så bliver den langsom, så skal vi være klar til at løbe. Ja. Hide and seek.
Mm. Og man ikke pisse meget klogere af. Nej. Det der, det er dog interessant. Hold op. Jeg synes, Moroi. vi skal Moroi og så køre. Yay! Welcome back. I've got some jobs ready for you. Vi klarer den.